Zambia. Og der mangler indbyrdes aftaler, indbyrdes forståelse. Måske den kommer her. Der er afslutning, den er der! 1-0 til Zambia. 78 minutter spillet. Og det er indhopperen Emmanuel Mayuka. Og det er lidt et chok, det her. Det er et kæmpe chok, det her. Det er faktisk deres anden store chance. Chance. De holder godt fat i bolden, får den kørt fornuftigt rundt. Og vinder, som vi ser her om forhåbentlig om få sekunder, så ser vi, hvordan han vinder og ligger der over i lange hjørne i en super aktion. Den første reelle afslutning på mål i anden halvleg giver altså Zambia føring i det opgør fremragende kølet ind af Emmanuel Mayuka. Så John Boy måske en lille smule for passiv i sit forsvarsspil, men den der afslutning er rigtig, rigtig god af indhopperen Mayuka. Og her Mwene, der lige kysser kameraet. Zambia måske på vej i en... Ja, vi kan jo nok godt til at sige sensationel finale, hvis de formår at slå favoritterne fra Ghana ud. Men nu skal det blive spændende at se de sidste 10 minutter.